Far, du se, jeg får nu en til diamant. Må jeg sende en idiot til din niche? Jeg har jo to niche. Kan det bøje her, da? Det er der er så mange forskellige slags diamanter, man kan finde. Åh, de er store! Det er nogle mega diamanter. Du må tage mod helt forsigtigt, ikke også? Ja. Så skal du ikke udlægge diamanterne, så man skal lige så stille skibe. Men hvis du vil have den rette, så du også med. Ja, så meget forsigtigt, ikke også? Jeg vil rundt om. Jeg skal have den rundt om. Du er den samme, og den dyrt op. Så. Hey! Der er mange diamanter. Wow.